Jeg synes i virkeligheden, at alt det, vi gør, er med til at opbygge modstandskraft lokalt. En af de rigtig gode eksempler er det, der hedder gademægling, hvor vi træner unge i udsatte boligområder i konfliktmægling. Og vi træner dem også i på sigt at undervise hinanden i konfliktmægling. Og det lyder enormt basalt. Og det enkle, det konkrete i det her gademægling er det, som gør, at de unge faktisk engagerer sig og er med. Det gør, at de oplever et fællesskab for første gang, som kan rumme dem, og hvor de også oplever, at deres potentialer bliver set. Samtidig med, at det opbygger en rigtig god modstandskraft helt enkelt for de konflikter, som opstår blandt unge i udsatte boligområder. Civilsamfundet for mig at se spiller en fuldstændig central og afgørende rolle. Ikke som et instrument, men som det sted, hvor man bliver en del af et fællesskab, som forpligter og som udvikler dig til også at realisere dine potentialer. Det civilsamfundet kan, er jo selvfølgelig relationelt. Det offentlige kan ikke og skal heller ikke være din ven, og det offentlige har også rigtig svært ved at bygge et fællesskab, som er baseret på frivillighed. Det kan civilsamfundet, og civilsamfundet har også den fantastiske evne, som er, at man udvikler de tilbud, som er attraktive og som er relevante. Det skal vi holde fast i, og det skal vi virkelig også dyrke i radikalisering, og vi skal blive i antiradikaliseringsdiskussion. Og vi skal blive ved med at være nysgerrige på, hvilke nye former for frivillighed, aktiviteter og indsatser vi kan udvikle, både i civilsamfundet og på tværs af sektorer.